Det her ser du et af mine design. En indianer på en fender. Den bagerste delen. Og så skal sidde det her. Det her, det er mit udluftningssystem. Jeg kører her. Det her over er min computer. Og det kører ud igennem der. Og så kører jeg udluftningen herop og derop. Og ved loftet og igennem der. Herinde. Der har jeg min iPad, og jeg har min computer. Jeg har 5 kompressorer i det her lille år. Det er måske lige overgang. Måske er det 6, jeg har hævet væk. Jeg har en lille stole der. Hernede, så har jeg en metan der. En metan der. En større dernede. Ja, jeg ser på mit nye design, en eagle på en tank. Jeg kan lige prøve at gå tilbage igen. Op i loftet, som du ser. Der hænger jeg mine ting, som jeg skal i gang med. Der skal så være blå flammer på. Derovre, der er min også Mikron, Sci-Fi og Highland og Ridgepin, som er min favoritpistol. Derovre, der har jeg mit USA-mænding. Så står det Trident derhængende. Her har jeg mit Wicked Point. Og så er der så kabinen. Og mit lys, som du ser her. Herop der hænger af mine tegninger. Og på væggen her, der er også mine candypistoler og sprøjtespistoler og dekorationspistoler. Det er jeg her og viser. Det er den her info i. Er der mere, så vender jeg lige tilbage. Lyse. Det er Magic Color Ink. Det er også godt, at jeg bruger sådan noget at bruge. Jeg bruger også en lille statement. Ellers bruger jeg et ind med bøde statement. Den nye, der du ser her, der har USA i, det bruger jeg til at blande i. Hvis jeg ikke har planen, det er borgeren, det gør som rigtig lille. Så bruger jeg kanylerne til at sælge forbruger op i, hvis jeg bare skal have indenflammer. Og ellers, det er oppe til, som man siger, jeg siger alt med maling, uden undtagelse. Jeg håber, du har følt videre med min kanalen.